Jeg står foran en pavillon på Bispebjerg Hospital. Her blev vi indlagt. Og 12 døgn senere døde han. Inde bag de her vinduer håber historierne sig op. Altså, hun har sagt, at hvis de kommer og siger, at jeg skal fortsætte med den behandling, hun lige har stoppet med, jamen, så vil jeg tage livet af mig. Og så sagde jeg, det mener du nok mere sådan for at fortælle os, hvor slem den behandling har været. Og det sagde hun, at det var det. Skal du se her? Nej, ja. Hvor dejlig blød. Er det sådan noget... Det er silke. Er det silke? Det er silke. Hold da kæft også, mand. Hvordan er kraven her? Den går sådan op på den her måde. Det er flot. Det er flot. Mm-hmm. Det, jeg ser med mine øjne og min erfaring, det er en ekstremt kakektisk mand. Begyndende, spids, omkring næse, og han ligner en, der er snart uafvendelig døende. Du ser... Hvordan har du det? Jeg har det godt. Nej. Du har det helvede til. Altså, der er jo ikke et rum udenfor i den virkelige verden, hvor man kan snakke om det, som det er. Jeg kan slet ikke være i det, når du snakker om døden på den måde, fordi puha, så skal jeg jo forholde mig til det selv også. Hvad nu? Hvordan undslipper vi os selv og hinanden, når det ukendte truer os, fastnavler os rædselsslagne til sengen, retræten, de tabte drømme, den nye sorte drøm, der stiger og truer med sit sug?